med de der noobs og Hvorfor, sådan noget. hvorfor at du skal slå User på mig? joined your channel. Det er fucking ikke mig, man. Hør nu efter, man. Jeg har også været... Omar, nu er der to, du siger det der, jeg sparker ikke ham der. Jeg ikke sparker ham der, ham der han har fucking lige stået og sparket mig, man. Ja, jeg lige stået og sparket dig. Ja, jeg sparker ikke til ham. Ja, der er ikke noget med ham den anden der at gøre. Nu lukker du bare røven, ikke også? Ja, sådan der, man. Færdig. Fucking færdig. User joined your channel. Hvor du sparker mig igen, plukker jeg hovedet af dig. Ja, det går med dig. Du skal ikke vente rum. Du skal ikke vente rundt, når jeg tager dig til dig. Det kan godt lade være sikker på, man. Er du færdig med at være flabet? User joined your channel. Så lad være med at være flabet, jeg står faktisk på grøn kraft. Ja, det der, det gider jeg ikke. Giv lige stop. Han har brugt det op i. Brug det hvad? Sådan der, fucking... Jeg har nemlig ikke grebet, jeg kan ikke have det. Kan vi robbe ham? Okay. Robbe ham. Jeg har ham ikke. Jeg robber ham, jeg siger, at vi skal... Jo, du har, lad mig lige hjælpe dig. Ja, for jeg kan ikke se ham. Nej. Eller ikke stoppe skort. Hvor blev han af? Ja. Han står lige her. User left your channel. Ja, sådan der. Kan vi robbe ham? Det sidste, du skal, det er nok at være flabet. Nej, heller, vi skal lige robbe ham. Vi skal lige robbe ham. Skal ikke sige, jeg er helt væk. Fucking svin.